Jamen, dermed har vi så lige fået det lidt Vorgi ud, sådan vores laseropmåler, han lige leder sig med på Vorgi, så vi kan få de her kære opmålinger noteret til traktortrækkerne her i dag. Første deltager, vi kigger på, er i standardklasse 0, det er 35. På 60.06 på banen. 60.06, det er Team Holmenbro, vi skal have jævnt afsted. Og det er altså en vægtklasse, der hedder standardklasse 0, max 4 cylindre og en total vægt på 3500 kilo. Hold kæft, det bliver en lang dag. Bare have skaffet en ordentlig vogn, i stedet for som sædvanlig at komme med de anden rens af Aalbo. Hold så op, ikke? Vognen, den var sgu da god nok. Hold kæft, du! Det er fandme uhyggeligt, du! Første deltager, Volvo 650, Jonas Erslev. This is the story about the man called the Ganja Man. A long story about the biggest man from Azkaban. He wake the witcher, he come the preacher. The band is not the fuck along the to Jamaica. This is the story about the man with the rocker base. A long story about the biggest man from Mesa Base. He take you with ya, he run the freighter. La band is not the fuck of London to Jamaica. Ja, vi er sgu ved at være klar til at få den her døjtjavt afsted. Jeg kan se, dommeren han har hånden op. Jeg ved ikke, er det fornøjende? Det er altså team Holmenbro. Vi forsøger at se, om vi kan få på først banket ind foran slæden, og så også til at få den til at blive sendt afsted. Deutsch 60.06. Come, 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 come
det der, hva, Sjælle? Skøv, kælling! Kasse 0, Deutsch 70, 06. Ja, og skal vi ellers holde standarden indtil videre det, så kan vi sgu godt bevæge den og smage lidt en lang dag. Hvis vi smider 4 traktorer igennem i timen, ja, så 32 traktorer til start, så bliver det sgu sent det her. Ja, Stefan Hansen, vi går klar med som første deltager i standard klasse 2. Har brugt deres første forsøg til at slæve 100 meter. To stykker fortumsagt direkte videre til Fuldorfen. Valmet, 8200. Værsgo, vi sender afsted til Lasse. Min sko, de skinner, min butte.
Luffing, vi skulle lige teste, om vand den virker i begge sider. Og det så ud til, at Team Helbo de lige sørger for lidt underholdning der. Jeg ved ikke, om der lige kommer anden chauffør på den gode Deutz, men i hvert fald træk uden for konkurrence. Så kan vi jo lige nævne 9 meter og 90 centimeter på deres sidste træk. Nå, vi er dermed klar til en pull-off-runde. En pull-off-runde, der hedder standardklasse 2 op til 4400 kilo. Og det er Stefan Hansen, vi ligger ud med op tidsrøveren. Deres pull-off-træk, deres første træk, det bliver altså ikke godkendt. Så Stefan Hansen her, det er et nyt frisk forsøg i pull-offen. Så prøver vi sgu lige at smide et stykke patrol ind og se, om den kan gå lidt ved væltsladen. Nej,
Ellers den næste klasse inden for traktortrækket, vi skal kigge på, slutter ved 5700 kilo. Standard klasse 3. Little Blue. Christian Raff. Det er altså David, vi sender afsted i den her standard klasse 3. Og det er første gennemløb, klasse 4. Hansen, Case Puma, 210. M26.50 afsted. Niels Bunde, sidste deltager på første træk. Klasse 3. Op til 5700 kilo. Christian Raffen, første deltager. Little Blue. Ford TV15. Og det var en Chevrolet, vi gerne har fjernet. Frederik Jørgensen og Himmelhunden er klar.
Og alt i alt er der 5 deltagere i denne pull-off-runde. For Fiat 1580, Magnus K. Thomsen. Agri Hansen, Case Puma 210. Den sidste deltager, Volvo BM 2650, Niels Bonde. ...101 meter og 60 centimeter. Som sidste deltager her i Truck Pooling første træk, Scandia 143. Nå, vi skal lige sende endnu en gang afsted den her Scandia 143. Peter Borup er stadig et pull-off-træk. Ja, skal vi ikke bare sige to gange fuld pull til Peter Borup, Scandia 143.
Anden deltager klar med fint 9-24. Poul Erik Pedersen, anden deltager. Jakob, vi skal have sendt afsted. Anden sidste deltager. Vi kigger ned i Holland. 70-60, Mathias Guldbæk. Deltager, mine damer og herrer, i Polofinar, Javdersted, Case Magnum, 72-10. Mike Thyssen, første deltager. Vi kigger fint. 9-24. Poul Erik Pedersen. Nå, faktisk anden sidste deltager. Case Puma 2.25. Magnus. Og i øjeblikket ligger bedste måling på 94,90 meter. Det er standard klasse 5 til 9.000 kilo. Be my blue, baby, what I say. Here comes shiny singing, I got a woman.
6. Det er Peter Bang Nielsen, John Deere, 79-30. Vi sender næste John Deere afsted på banen. Jeg går på 100 meter. Lasse 85-20, Bjørn Deere. På et første træk. Jonas Nielsen, Case Magnum, 310. Der sker en masse nede omkring startområdet, og det vi har gjort klar til nu,
Vel, slæden har lige gear lidt om. Klar til pull-offen. Peter Bang Nielsen og John Deere 7930 er den første deltager her i pull-offen. Henrik Nielsen. Og så giv den gas. Det mørke øl. 5 kroner per glas I sparer. Så køb en ordentlig røvfuld vej, og så sparer I en helvedes masse penge. Så prøver vi endnu en gang med Peter Bang Nielsen. Og det altså Peter Bangs første træk i hans John Deere 7930. Det Bjergård, vi går klar med John Deere 7920. Indtil videre bedste måling på banen i denne pull-off-runde ligger på 98 meter 70 centimeter. Vi skriver John Deere 8520, og det gør vi sammen med Lasse Ast. Bliver jeg der stadig som sidste deltager i pull-offen, Jonas Nielsen.
sender første deltager afsted i den helt tunge vægtklasse. 14.000 kilo er maksvægten i standard klasse 7. Mads Ferguson, 87-37, Christian Jensen. Grønne flag. Kigger på næste. Mads Ferguson, 86-90. Daniel Nørgaard. Det er 85-30. Første træk. Sidste deltager på første forsøg. Lars Andersen er sendt afsted.
så være, at de sidste reguleringer på væltsleden er blevet lavet, og vi er klar til pull-offen her i den store vægtklasse op til 14.000 kilo. Mads Ferguson, 87.30, og Christian Jensen er den første her i pull-offen. Vind 9.36, Jonas Buus. Og i blikket, der ligger den bedste måling og hviler ved Jonas Buus på 79,60 meter. Pedersen, John Deere, 8345R. Og hans felt 9.39. Yeah.
laserapparatet. Det er altså et nyt frisk forsøg her i Poloffen. Vi går klar til Jonas Simonsen, og så forhåbentlig hans gældende træk i John Deere 8530. Yeah.